Yes, så klokken 10:10 lægger og ser om TikTok. TikTok. Så, det ved jeg ikke, har jeg tænkt på, at jeg skulle lave en TikTok-kanal bare for sjov skyld, hvor jeg danser eller noget andet mærkeligt. Så, det ved jeg ikke, jeg sidder i underbukser, jeg tænker på at cykle en tur til Netto. Der var sådan nogle billige cola-vingummier, 6 kroner pakken. Så skulle jeg købe en popcorn og så to store cola. Lad os lukke temavisen ned. Og så hjem og se videre på mit cyberpunk her. Som jeg har set 22 timer, ikke? Men der altså mangler 9 timer endnu. Men lad os lige få noget. Jeg skal lige have mine bukser på. Så. Jeg skal lige have noget tøj på. De har aldrig været vasket, de her. Så. Jeg skal også bestille vasketid nu, men de er ikke nu. Vaskerum og alt muligt. Den vagt derude nu. Så det ved jeg ikke, det kan selvfølgelig godt. Det er så tirsdag nu. Den 7. tror jeg, du skal selvfølgelig godt bestille en vasketid. Du kan godt bestille en vasketid, så der var noget fornuftigt. Og inden jeg går ned og henter min cykel, kan jeg lige gå ned i vaskekælderen. Og bestille tid. Det synes jeg ikke, jeg skal gøre. Lave TikTok. Det er meget to TikTok der er musik. Du kan man lave sådan nogle sjove videoer, hvor jeg bare står og danser på sjov skyld. Jeg kan faktisk godt lide at danse. Det er sjovt at danse. Jeg kan godt lide at danse, når jeg får noget at drikke. Få øl og sådan noget. Stå og danse fjolle. Så. Men det kunne jeg godt. Jeg lavede to videoer i dag. Sjov venter på bedre tider. Jeg skal lige have mit sko på. Så er mit samlet afdrag overholdt. Se den der shop kredit er jo snart 800 kroner, så det dækker min indbetaling ikke på den der kassekredit, men der er jo der lidt over 6.000 nu. Jeg kunne godt, den der afdrag til det shop kredit, som er på 1.800 nu snart, kunne godt blive trukket af min kassekredit nummer 1, jo. Men så vil det jo stoppe. Så vil det stoppe med at falde. Jeg synes bare, at vi lige skal fortsætte. Kunne jeg så gøre til foråret eller sådan noget. Men lige fortsætte på betalt december, januar, februar, marts. Så der er over 10.000 på min kassekredit, fordi så er der penge nok til at tage på. Altså hvis det afdrag til mit jobkredit bare bliver betalt af min kassekredit, jamen så har jeg jo så 1.800 kroner ekstra måneder nu. Men så stiger mit afdrag på min kassekredit. Stiger det. Så jeg synes ikke, jeg skal gøre det endnu. Jeg synes, de der, som jeg har sagt, de der nødløsninger, jeg kan lave, jeg synes, jeg skal gemme dem. Gemme dem, så det virkelig bliver nødvendigt. Fordi jeg kan blive syg eller så.
Det er jo fint nok nu. Jeg har næsten nogle måneder, har jeg jo næsten 3.200 nu. Det er fint nok lige til at starte med. Så det er så 2.000 til mad og cola, og så 1.000 kroner i land, jeg kan købe dem. Så. Jeg synes, at jeg skal vente med at gøre det til, at det bliver nødvendigt til at blive syg eller sådan noget, fordi så det er jo så en mulighed, jeg har, at kan få 1.800 kroner ekstra om måneden hurtigt. Det er simpelthen at bytte min betaling til min shopkredit, kan blive trukket på min kassekredit, men det, sådan har det jo været over 2 år. Det er så på min kassekredit, jeg køber nu. Så jeg skal bare have 2 cola, popcorn, vingummi, et eller andet. Ikke for meget, under 100 kroner.